Hallo. Jamen, jeg kan jo ikke skrive noget. Nej, men nu er vi vel i gang her. Jamen, det er jeg ikke. Jeg skal... Okay. Options. Controls. Hvor fanden røg den fakkel nu hen? Det ved jeg ikke. Jeg synes godt, det er noget flot tag, du har fået lavet her. Jo, så. Det var jeg ikke... lige en pickaxe. Ud af diamant. Ho! Bum. Albert 2. Bum. Bum. Albert 2. Jeg laver lige en pickaxe ud af sten, undskyld. Og så laver jeg en skovl ud af diamant. Is that okay? Jeg er ikke kun i game mode. Hvad sker der? Kan jeg ikke lige skrive til... Magnus, at han skal gøre mig OP igen. En fed faget. Fed faget. Nå, mig og Alberto, vi har fået bygget loftet, eller Alberto har. Er du i gang? Ja. Nå. Har du skrevet det der til ham? Nå, jeg til at skrive. Åh, det er fordi jeg... multiplayer... Hidden... Show... Med pixaks har den skal lige bare bruges op, så det er jo... Lad os se, det er lige meget... Kommer ikke lige ved at hjælpe mig med at fjerne noget af det her lort, jo? Jamen, han har ikke gjort mig... OP, så jeg er game mode. Så lad være. Wow. Prøv lige at se. Hey. De der knapper, jeg hader dem. Chat. T. Bum. Bum. T. Bum pow, bum pow, bum pow. Subscribe, OB, ALB, at... Skal jeg OP dig? Edel, 7, 3, slask. Jamen, jeg er OP. Jeg har selv gjort det. Så se der, kom i gang med her. Du har fundet noget kul. Sådan der. Skal jeg ikke lige lave to jerndør? Hvad, Albert? Skal jeg lave nogle frakler? Men vi har jo ikke noget kul. Det kan jeg bare lige gøre hurtigt. Når jeg finder det der pis. Jeg har frakler. Albert, så kom lige og hjælp mig, mand. Hvor er du? Her uden for huset, der var lige et skelet. Lige ude for huset, jeg er gået rundt om det. Står han der, hvor der vil gå ud og ind? Hvor er det? Åh, oh, for helvede. Åh. Oh. Jeg har ikke noget svær. Hvem har nakket mit svær? Nå. Lad os dia svær. Må. Slask. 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 1, 2, 3. Og hvad er det, vi har fået købt, Alberto? Hvad? Hvad er det, vi har fået købt? Vi ikke. Hvad har vi købt? What stores? Nå. Det er andet du har lige købt det. Det skulle ikke være lang tid siden, du har kunnet købe det. Det er den tredje dag, det udkom den første. Jeg købte det dagen efter. Så du købte det i går? Nej, det er ikke lige udkommet. Det er lang tid siden. Ah, det er udkommet den første. Nej. Jo. Den 31. Åh, oh, der var noget kul.
Vi skal også have fundet nogle sukker ting. Sukker? Mm. Jeg kan løbe, jeg kommer lige ned efter mig. Cool. Så vil lige kan få to jern der. Hvad skal du bruge jern til? Jern dør. Der er fandme jern lige der. Dyt. Dyt. Så. Ja, der er dykket. Hvordan fanden kom det der? Der var mere jern der. Fuck, det var dum. Hvor tager du ikke jernen? Det gør jeg også. Jeg skal jo lige have det hele. Du vil også have kul. Ja. Ja. Ja, nemlig. For helvede mig, min W-tast, den fucker fuldstændig op. Se her. Sådan her hopper man, ikke? Helt nyt tastatur. Hvad er det for tastatur? Væser. Det er nok kul. Det er mit. Jamen, nu er det bare mit. Der er masser af kul, jo. Hvad er? Der, hvor jeg sagde mit. Hvor fanden er jeg henne? Hvad fanden er den fuck, der skriver i chatten? Det er jeg. Ja. Hvad er det? Det er Magnus. Det er han bananen. Jeg har bare lært det om. Det er derfor, han er rød. Han er jo OP, you know. Så. Hvorfor fanden? Lort test. Gider du ikke lige at give mig det der kul der? Jo. Slask, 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 slask. Hold. Hvad sker der? Hvad så har han lavet? Optager sig. Fuck, det bugger op, mand. Hvad? Hvad er det? Du er en jernbar, der var deroppe i ovnen. Ja. Ja, det bugger lige. One jernbar. One iron door. You know. Hvad skal vi lave? Trackplates eller knap? Knap udefra. Og trackplates indenfor, eller hvad? Ja. Hvorfor har jeg politiet efter mig? Jeg holder jo helt stille. Hold. Du sidder ikke og spiller Watch Dogs lige nu, vel? Nej, jeg lod det bare stå stille. Sup. Okay. Sup. Okay, jeg sapper over sådan, så jeg har fuld skærm. Double screen. Hold. Du sidder ikke og siger til mig, at jeg... Og vi har også fået 30 subs. Hvad har du gjort det?
Hvad for nogle subs? På YouTube. Subs? Det er jo ikke subs. Subs. Subscribers for sat. Det ved jeg godt. Og næsten 2000 visninger, så tusind tak. Ja. Ja. Der er jo nogen, der kan. Så er der andre, der ikke kan. Hvorfor ser du det på den måde? Fordi... Og jeg kan ikke se en skid. Fordi... Jeg synes... For helvede! For helvede. Jeg skal stå med at lukke mig ude. Hvad? Hold. Skal jeg gå op? Skynd dig lige lidt. Der er en edderkop. Og en masse zombie efter mig. Skynd dig lige lidt. Løb. Super om ninja sparker. Smadre. Hvad kører jeg egentlig med? Skynd dig nu lige lidt, mand. Nå, jeg er på vej. Er du klar? Nej, jeg kommer hen til døren nu. Nu? Ja, nu. Hold ind, mand. Luk. Sådan der. Gider, hvordan fanden får du her? Der er sgu da kun én zombie, mand. Ja, der er flere derude. Prøv at gå ud og kigge. Jeg er også ved at kille. Sådan der. Slask. Åben lige, tak. Slask. Der, bum. Der. Så har jeg lavet de der jernting. Eller de der knapper. Nej, det har jeg lige lavet. Du skal ikke lave dem ud af træ, de skal sgu være sådan lidt usynlige. Nej, det skal da lige meget. Nej, de skal være her. Så sæt den ene ovenpå. Ved siden af her. Ja. Jeg tror... Hvorfor har vi solsikke? Det ved jeg ikke. Og sådan noget. Men jeg tror, jeg er i gang med at lave et hus her ved siden af, hvor der vi kan have dyr i. Klima. Eller i hvert fald måle ud til dem. Jeg går ud på eventyr, hvis det er. Så bliver jeg tilbage. Der er de der sukkerrør. Ja. Jeg bliver tilbage og begynder sådan at samle materialer og sådan noget til en lille farm. Med plads til et par køer og sådan noget. Sådan. Her. Så. Gør vi bare lige. Fucking æg flyv væk med dig. Jeg fandt den. Fandt hvad? Yes, sukkerrør. Kommer du så tilbage igen? Ja. Fuck, hvor nice, man. Så kan det være, at du kan gå ud og samle lidt ind, så vi kan have lidt træ. Nå, nej, vi har nok træ. Jeg fandt lige mine med masser af... Ja. Så, mind for satan. Vi skal også til at lave vinduer i huset. Det skal jo blive sådan lidt... Det skal ikke være sådan... Sådan noget... Underligt noget. Det skal være, at du kan begynde at samle køer og sådan noget, når det er, du kommer tilbage. Ja. Så kan jeg lave noget hegn og noget. Jeg tror bare, der skal være to
farm. Jeg tror, vi skal have en med kyllinger og en med køer. Nej. Grise. Grise og køer? Ja, vi skal have noget bacon. Vi skal muslimer. Undskyld derude. Det er bare fordi Alberto er noget racist. Ikke noget ondt men, hvis der er nogen, der kigger med det ud. I can see you. I can see you too. Motherfucker. Nå, er det okay? Zombie lige bag dig, der er ikke brand. Det er lige meget. Oh. Det er det, så. Hvordan fanden skal vi så komme ind? Herovre på den her side. Oh. Hvad var det? What? Vil det være? Det er bare mig, Rune. Easy peasy. Den spørger lige lige noget andet. Og jeg laver lige en skål. Jeg ved ikke hvad for noget luft vi skal lave midlertid. Hvor til? Luft? Loft. Nå. Slips. Slips. De der jeg har lavet på det der tag der. Hvad for noget? Det der er herinde. De der. Ja, jamen det kan vi ikke lave nu. Vi skal have noget midlertidigt. Og så bare græs. jeg tænkte på gad du ikke at lave noget hegn. Why? Hvorfor? Nå, fordi siger. Ej, fordi at vi skal bruge det. Men jeg er i gang med noget herude. Vi har ikke noget seed. Jo, vi har nogle seeds, men vi har ikke noget korn. Det er derfor, jeg vil have lavet en hurtig farm. Hvad fanden var det? Snap. Nej. Det kan man ikke høre. Nå, jeg tror vi skal til at stoppe på den her episode. Du siger farvel. Farvel. Og tak, og tak for denne episode. Farvel. Og tak for i dag. Bjørnen, bjørnen, bjørnen.